Mine to gæster har kigget lidt på lørdagens program, og hver fundet en kamp, de synes, der er særlig god at kigge på. Dem sætter vi sammen til en dobbelt. Spiller en flad 100 kroner, så får vi så vores faste lørdagsdobbelt. Per, lad os begynde hos dig, og jeg er ret sikker på, at vi er syd for grænsen. Det er fuldstændig korrekt. Vi er på Borussia Park i Mönchengladbach, hvor Borussia de møder Leverkusen. En kamp, som har garanti for masser af mål. I de sidste fem indbyrdes opgør, der er der faldet mindst tre kasser. Gladbach fik en heldig sejr i Hannover, så vandt de en solid en i Bremen. De virker som om, at de er tilbage på sporet, og de har jo også vundet de sidste tre indbyrdes opgør her på hjemmebane. Så kommer Leverkusen, og Leverkusen de kommer blandt andet med et fund oppe foran. En ny argentinsk targetmand hedder Lucas Alario, som er startet som lyn og torden. Med andre ord, det virker som om, at holdene de er i målhumør. Jeg går planken en lille smule ud. Asian Handicap over tre kasser. Vi skal sydpå nu. Længere syd. Længere sydpå, ja, lige præcis. Helt ned til Napoli. Hvor vi har den her topduel mellem de to tilbageværende ubesejrede hold i Serie A, Napoli og Inter. Og det her er jo en kamp, hvor de italienske sportsmedier vil tage en eventuel vinder og udskrige dem som første udfordrer til Juventus titelforsvar. Ikke? Og begge hold er kommet, som sagt, fantastisk fra start, ubesejrede indtil videre. Men Napoli har det her med, at de spiller i Europa, det gør Inter ikke, og det er altså en fordel for et hold som Inter med mestertaktikeren Spalletti på bænken. Sådan en som Insigne, for eksempel, han humpede ud af Napolis seneste Champions League-kamp. Hvor er han henne? Vi ved det ikke. Inter, Asian Handicap, plus 1 til odds 1,86. Det synes jeg er en lille gave. Så lørdagsdoblen, altså en tur i Tyskland og en tur i Italien. Og så kan vi jo reklamere lidt for lidt engelsk pokalfodbold her i Medium, hvor vi sender live fra kampen mellem Tottenham og West Ham. Og selvfølgelig også holde øje med de øvrige pokalkammer, der er i Medium, men det er altså først på onsdag.